Josef, efter en forstrækning, så er du tilbage igen. Hvordan var det? Nå, men det er selvfølgelig dejligt at være tilbage på banen igen og spille fodbold igen. Det er så min anden træningspas i dag så med fuld skrue, så det er rigtig dejligt. Hvordan har de lov det? Altså, det har det fint. Det havde det ikke så godt, da det skete, fordi at jeg aldrig havde fået sådan en før, så jeg vidste ikke, hvad det var, men nu har det rigtig godt. Ja, det så nærmest drabigt ud der, som du lagde dig ned og slet ikke kunne noget som helst, men er du fit for fejl igen så nu, eller hvad? Ja, jeg har aldrig haft det før, så jeg vidste ikke rigtig, hvad det var, og fik et chok, da det skete, men heldigvis så har jeg det godt nu. Hvad er så køreplanen herfra? Nu har du trænet med et par gange. Nå, men jeg satser på at blive klar til onsdag, det håber jeg selvfølgelig, og så er det selvfølgelig op til trænerteamet, om jeg skal spille, men som jeg har det nu, så føler jeg mig klar. Programmet præsenteres af Unibet, sportsbetting på mobilen.